Det begynder at gå ned ad bakke for Nelson Mandela. Apartheidloven bliver strammet op, og i 1952 bliver han bandlyst og senere anholdt for ledelse af ANC's ulydighedskampagne. Han bliver dømt 9 måneders fængsel, men dommen bliver betinget i 2 år. Nelson var efterhånden blevet en travl mand, men familien krævede sit. De 2 ægtefæller begyndte at glide mere og mere fra hinanden. Evelyn boede i lange perioder i hjemmet i Natal-provinsen, mens Nelson det meste af 1950'erne havde forbud mod at bevæge sig uden for Johannesburg på grund af bandlysning. Det endte med skilsmisse i 1956. Tidligt om morgenen den 5. december bliver Mandela anholdt for højforræderi sammen med 245 andre. Retssagen ender i 1961, hvor alle bliver frifundet. Efter Mandelas frifindelse begynder han at forberede en uafhængighedskamp, som ikke længere er begrænset til fredelige demonstrationer. I 1958 bliver Mandela gift med en ung kvinde ved navn Winnie. Hun kæmper også for ligestilling i Sydafrika. De får 2 børn sammen, men bliver senere skilt. I 1960 bliver Mandela arresteret igen. Han tilbringer et halvt år i fængsel. Samme år bliver ANC forbudt, og det bliver nu Mandelas opgave at opbygge en underjordisk ANC-organisation. Nelson bliver snart den mest eftersøgte mand i hele Sydafrika, og efter 17 måneders skjul bliver han fanget. Han er sigtet for flere forskellige forbrydelser, og han bliver sendt i fængsel. I 1963 finder politiet frem til ANC's hemmelige skjulested. Hele ANC-ledelsen bliver anholdt, inklusive Mandela, mistænkt for sabotage. De bliver alle dømt til livsvarigt fængsel, og Mandela bliver sendt til fangeøen Robben Island. Det her, det var Mandelas fængselscelle, da han var indespærret på Robben Island. Forholdene herinde, de var elendige, og han fik kun lov til at se sin familie 1 gang hver halve år. Mens Mandela han sad fængslet herinde, der døde en af hans sønner i et trafikuheld. I 1985 fortæller præsident Botha, at myndighederne de overvejer at løslade Nelson på betingelse af, at han lover at tage afstand fra ANC. Den 10. februar samme år slog Mandela fast, at han var medlem af ANC, og han ville være det til hans dødsdag.